goddag. Mit navn er Jamil. Jeg skal lave jeres mad ombord. Hej så. Jeg hedder Per. Jeg er den nye navigatør. Bare rolig, jeg skal nok få jer sikkert til Saturn. Kom. Kunne jeg friste med en ostemad med sky og kosse? Eller en dyrlæges morgenmad? Mener du ikke dyrlæges natmad? Puk med sak! Hey, rolig. Det går nok. Nej. Det er meget vigtigt, at jeg lærer det. Forstår du, jeg dumpede til prøven for dansk statsborgerskab. Men hvis jeg arbejder hårdt på denne her tur og lærer at blive rigtig dansker, har de lovet mig at give mig en chance til. Og så skal min familie herop, så vi kan åbne en fin restaurant. Se! Der er løsovs raketbøsser! Hvad så, I to prinsesser der? Så er der sater pikker ned med lagt an til noget party. Ja, det er Ole. Han sørger for forsyningerne ombord. Jo, skal du så her. Lidt vinkultur til danskerprøven, Jamil. Det går nok på tysk, men det er stort set på samme måde, som vi gør det her i Danmark. Jeg ved ikke helt, om jeg må den slags for min kone. Hvad, mand? Det er sgu da nogle herrefrække små tøser, du render rundt og tager billeder af, mand. Er det alle dem, der er dusket, eller hvad? Professor! Vindermus, din søn er en hund! Jeg har lovslagtet dig, jeg fodrer dine tomme til rotterne! Hvad? Jeg vil bare være hundfætter! Det er mit familiealbum! Hov, stop, mand! Tag en opdøring! Kom, den gamle Harald Blodtand, Svend Tviskæg, Harald den anden klud, den store Harald den Magus... Undskyld! Det var mig, som var alt for ømskinnet. Man skal kunne acceptere spot og hån, ellers man er ikke en ordentlig dansker. Det er lige præcis sådan, det er, min egen lille hælnære. Din fede, din store fede møgdyr. Ja, det er lige det,